Kong Frederik den 7. den 5. juni i 1849. Og i hver sin grundlovstekst, den handler også om det her med, nu skal I bare høre, jeg har tjekket ud. Når vi snakker om grundloven, så snakker vi også om, hvordan vi ønsker, at demokratiets fremtid skal være. Her i Danmark, og på den måde principielt faktisk i hele verden. Hvordan vil vi selv indrette vores demokrati, og hvordan ønsker vi, at alle andre skal have det. Og i morgen så er det grundlovsdag, og det fejres i hele landet. Og så vil jeg sige jo igen, det der på baggrund af det her møde, og på grund af baggrund af jeres egen orientering i grundloven, så er vi rigtig godt forberedt til i morgen, hvor der er grundlovsmøde kl. 14 op i Elundsparken, som Fællesrådet arrangerer. Men jeg tænker måske, at vi er ved at skabe en ny tradition her i dag, fordi hvis vi rigtig skal have fokus på grundloven, så er det rigtig godt at ligesom give sig tid til at tænke over den og snakke om den. Så det håber jeg virkelig, at vi gør som på baggrund af det her. Jeg er selv opvokset med grundloven som noget af det allervigtigste i denne her verden. Det er den generation, min generation, der er født lige under og lige efter 2. verdenskrig. Vi har ligesom fået bøjet i næren, der nu hedder, at tale- og forsamlings- og foreningsfriheden, det er demokratiets hjerteblod. Og det er stensikkert, at det er grundloven, der er det anker, der sikrer lighed for loven. Og det gør, at den lov gør, at borgerne via stemmeretten har magten, og det gør, at vi som folk kan vælge vores ledelse. Det er det, som grundloven handler om, og det er det, som os, der kommer lige efter 2. verdenskrig, har hørt meget om. Der har jo gennem tiderne været rigtig meget diskussion om grundloven, men grundloven, den eksisterer, det er et udtryk for Danmarks suverænitet, og med den i hånden kan vi selv bestemme her i vores land. Så det er alvorlige sager. Jeg synes, at vi skal bruge vores ufuldstændige demokrati, for det synes jeg, at det er det, vi har, som udgangspunkt for at skabe endnu mere demokrati. Jeg synes, efter min mening, så skal grundloven ose af demokratisk tankegang. Og den skal have fuldkommen fokus på, hvordan vi som borgere kan have indflydelse på at deltage aktivt i demokratiet. Og så skal den fortælle os, hvordan vi kan berige fællesskabet og bruge vores viden og kræfter til samfundets bedste. Så på den baggrund, der vil jeg egentlig opfordre til, at vi sådan fordomsfrit gentænker vores forfatning. Og det er jo ikke så tit, at vi giver plads også til at undres over indholdet i den, fordi, som sagt, det føles nogle gange, som man er givet af Gud, og det skal man jo ikke sige noget om. Men er vi sikre på, at vi vil have en folkekirke? Det kunne godt være en idé at diskutere. Hvorfor skal den evangelisk-lutherske kirke have en særstilling? Er vi helt sikre på, at vi vil have en kongemagt, som den er beskrevet i dag? Ønsker vi at give borgerne mere magt, så vi selv kan bestemme, hvornår vi skal have folkeafstemninger, eller have sat alle mange flere love til folkeafstemninger, så vi direkte involverer os? Er vi sikre på, at denne her lov sørger for, at vi ikke får indført overstatslighed af bagdøren, så EU ikke kan bestemme over os? Det har været det helt store. Jeg mener, det er ikke mere end 20 år siden, hvor 100.000 mennesker samledes til grundlovsdag for ligesom at stå på den nationale sag og protestere mod, at vi bør være miste vores selvbestemmelse. Så jeg synes, opfordringen er, at vi kan blive enige om at give plads til både undren og kritik. Det er jo ligesom udgangspunktet. Det er tit, man ikke kan snakke om de her ting, uden at det bliver stoppet med det samme. Og jeg synes, vi skal have det åbnet. Når det så er sagt, så vil jeg sige, at jeg er en kæmpe fan af folkestyret. Og jeg er helt vild med, at vi har et folketing, og at vi har stemmeret, og at vi kan lytte til hinanden. Og jeg synes, at det er rigtig skønt, at folk gør sig kloge på samfundets indretning. Kommer med idéer til alle mulige, hvad skal man sige, nørdede ting om lovgivning og så videre. Altså det, I laver inde på Christiansborg, jeg synes simpelthen, at det er så vigtigt for os, at der er nogen, der gør det. Men det er også ufatteligt vigtigt, at de
de mennesker, som har indflydelse og magt, holder en etisk og moralsk barre så højt som overhovedet muligt, så vi har tillid til, at de passer godt på vores samfund. Fordi indimellem, så er det faktisk rystende, hvor ansvarsløst forskellige regeringer behandler tingene. Jeg synes for tiden lige nu, der ruller den her, vi kalder den skatteskandalen, som man kan sige alt muligt teknisk om, men at så mange, værdier er ukontrollable, sådan at jeg prøvede at omregne det, at vi alle danskere i 2 år, hvis vi havde inddraget de skatter, kunne holde fri uden noget problem. Altså, det er så mange, det er sådan en stor sag, ikke også? Så det er udtryk for en ufattelig inkompetence i virkeligheden. Det viser, at vores system, den måde vi gør det på, det er ikke godt nok. Og gennemførelse af lovgivningen, der sænker beskyttelsen af grundvand og mangfoldighed i naturen, det er brutalt. Altså, det kan vi heller ikke have. Og der mener jeg, at grundloven skal kunne sættes i værk og beskytte befolkningen og naturen mod magtmisbrug, uanset om den er sådan i pæne gevandter eller bliver talt pænt. Det er svært at gennemskue, synes jeg tit, fordi det er jo ikke, man hører ikke det der voldsomme sprog. Det er sådan, at når grundlovsdagen fejres, så er det det danske demokrati, vi fejrer. Og grundloven handler om, hvordan vi styres, og hvem der styrer det. Og der kan man jo godt sige, hvad er demokrati egentlig? Hvor går grænserne for det? Hvad er det, vi er enige om? Hvordan forstår vi os selv og hinanden som demokratiske borgere, der i frihed og fællesskab hører sammen? Og der er det jo med de her grundlovsdage, der er sådan en lang tradition for at genfortælle det danske folkestyres historie fra vikingetiden og frem. Og de snart lave en diagnose på, hvor er det aktuelle demokrati henne? Er vi ved at miste noget selvstændighed? Er der nogle ministre, som har fået så lange næser, så de vil falde op? Er der nogen, der bare med deres magt kan fortolke lovgivningen udenom, hvad der er rimelig ret? Så det skal vi holde øje med. Men sagen er, at grundloven er en rigtig sær gammel størrelse. Den hænger her, og hvis I læser den til de første 28 paragraffer, det handler altså om kongen. Og den er rigtig gammeldags, og den trænger, i hvert fald, det kan nok alle blive enige om, til et moderne sprog. Men den trænger også til at skabe sådan nogle værdibaserede holdepunkter, som bliver mere tydelige for os. Hvad er det egentlig, som vi som mennesker skal holde os til, når vi har en grundlov, altså den grundlov, den lov, der kommer før alle de andre love. Og den er sådan lidt eventyragtig, netop med al sin snak om kongen. Og det er jo underligt, at vi har et kongehus med alle de medfødte privilegier, når vi samtidig sandsynligvis er enige om menneskerettighederne, der siger, at alle mennesker er født frie og lige i værdighed og rettigheder. Okay. Det er svært at snakke kritisk om kongehuset, for det vi næsten alle sammen er enige om, det er at frygte at få en præsident. Men det kunne ellers være rart, synes jeg. Grundloven, den er forbundet med sin oprindelse, som er afskaffelse af enevælden. Den historie fortæller om tosomhed, at kongemagten og borgerne står sammen. Så er det sådan, når vi læser om grundloven, så spejler vi os i et billede, et særligt billede om et stort folketog, det var stort, i København, der gik til kongen, og han så afgav sin enevældige magt i Danmark uden kamp. Det var en ganske ublodig revolution. Og så fortæller vi hinanden, at dengang i 1848, der vandt vi demokratiet. Og man kan sige i hvert fald med junigrundloven og alle de ændringer, der har været nogle ændringer i 1866, 1915 og så videre, 53 den sidste gang, der er skabt en vej, man kan gå af. Og i grundloven, der er mange vigtige bestemmelser, for eksempel frihed, styreform, skat, uddannelsesret, sådan nogle ting. Så jeg vil lige her komme med et par stikord om grundloven.
Der står, den personlige frihed er ukrænkelig. Ingen dansk borger kan på grund af sin politiske eller religiøse overbevisning eller sin afstamning underkastes nogen form for frihedsberøvelse. Vi har stemmeret. Vi har trosfrihed. Vi har forsamlings-, ytrings- og foreningsfrihed, står der. Og så står der, censur kan ingen sinde genindføres. Vi har et folketing og masser af bestemmelser om, hvorledes det skal fungere, om valg og valgbarhed. Og vi har bestemmelser om skatter og domstolens indretning. Og vi har bestemmelser om ejendomsrettens, folketingets og boligens ukrænkelighed og magtens tredeling. Og i grundloven bestemmelser, at vi har en folkekirke, den evangelisk-lutherske kirke. Og en konge uden reelt magt. Grundloven taler rigtig meget om kongen, men hver gang der står kongen i grundloven, så betyder det regeringen. Det er altså, når jeg selv kommer fra en familie, hvor grundloven har sådan et nærmest personligt element. Fordi min tip-tip-tip-oldefar var den N.L. Witt, der i sin tid gik i spidsen for folketoget til Frederik den 7. i 1848. Og han blev medlem af den grundlovgivende forsamling. Og så 100 år senere cirka, så underskrev min morfar som minister for forfatningsændringerne på den kommende grundlov. Og der han var meget sådan begejstret, og med stor patos han udpegede malerier både af ham selv og forfaren selv herinde på Christiansborg. Og dengang min morfar levede, der var det fantastisk at mærke hans sådan stærke lidenskab for landets ve og vel og fremtid og sådan. Når han tog rundt på vælgermøder i landet, så var der 3-4.000 tønder og alle mulige små områder rundt omkring. Så når jeg siger det her, så fortæller jeg, at for mig så er grundloven en ny ting. Den er ikke ret mange generationer væk, og historisk så er demokratiet jo helt ungt. Og jeg tænker, at vi skal passe meget på det, og det er ikke naturgivet på nogen måde. Jeg kan også sige, at i et godt stykke tid, så har den offentlige mening om vores politiske liv været meget negativt. Og mangel på tillid til folkevalget er en stor fare for demokratiet. Og jeg synes, at der er behov for en mindre revolution. Der er en stor fare for, at vi giver slip på folketinget. Og jeg tænker også, at måden, vi skal finde ud af på, er enormt vigtig for alle politiske retninger og partier. Men der er i hvert fald brug for, det er helt sikkert en ny måde at tænke og udfolde politik på. Og så er det også sådan, at vi i dag står over for mange andre udfordringer end i 1848. Og dem synes jeg, at grundloven skulle forbinde sig med. Det kunne vi tænke over. Grundloven kunne indeholde passager om, hvordan vi passer på kloden og dens mangfoldighed. Og så kunne den jo for eksempel lægges op af FN's 17 verdensmål. Grundloven kunne lægges op af menneskerettighederne eller konventionen om barnets rettigheder. Og grundloven kunne udfordre en etik om fællesskabets vigtighed for os alle sammen. Og så kunne den være et endnu stærkere billede på vores ønsker om medmenneskelighed. Og hvilke redskaber vi vil bruge for, at alle kan udfolde sig uanset evner. Så jeg synes, vi skal have menneskerettighederne, eller skal vi have menneskerettighederne, det kan jeg godt synes beskrevet i grundloven. For eksempel menneskerettighedernes artikel 23, der lyder sådan her. Enhver har ret til arbejde, til frit valg af beskæftigelse, til retfærdige og gunstige arbejdsvilkår og til beskyttelse mod arbejdsløshed. Eller 2. Enhver har uden forskel ret til lige løn for lige arbejde. Enhver har ret til at danne og indtræde i fagforeninger til beskyttelse af sine interesser. Det står i hvert fald ikke i plads. Det står i menneskerettighederne. Så jeg kunne ønske, at vi tager vores humanistiske værdier så alvorligt, at de i endnu højere grad afspejler i den samfundskonstruktion og lovgivning. Det er sådan en slags foregangstekst for det. Og her er vi så til sidst. Så vil jeg til at tænke på, så vil vi morfra have udgrebet fra Gud, konge og fædreland. Der tror jeg hellere, at jeg vil ønske, at et ægte demokrati vil komme fra hjertet af os alle sammen og omfavne alle menneskers håb og det gode liv. Så det var det. Tak for ordet.